I Micro:bis kan du oprette et spørgeskema ved at tilgå grundindstillingsmodulet. Her kan du vælge menuen Skemaer, og herefter vælge Opret. Du kan give spørgeskemaet en titel, så du altid kan finde det, hvis du opretter flere spørgeskemaer. For at oprette spørgsmål vælger du Tilføj nyt felt, og feltets titel er selve spørgsmålet. Feltets type er hvilke svar der forventes, og du kan angive en standardværdi, hvis du ønsker det. Hvis du vælger Gem og Nyt, får du mulighed for at oprette et nyt spørgsmål. Hvis du ikke ønsker at oprette flere spørgsmål, kan du også blot vælge Gem, og spørgeskemaet vil gemmes. Der er flere felttyper at vælge imellem. Blandt andet her, hvilke materialer der var bestilt, kan man vælge, at man skal kunne tage flere af mange. Lige så snart du skriver i hvert felt af muligheder, vil der fremkomme et nyt felt. Ønsker du i stedet, det kun skal være muligt at vælge et svar, kan du vælge en af mange. Hver gang du opretter et nyt spørgsmål, vil det fortsat være de gamle muligheder at finde, indtil du ændrer felttypen. Det er derfor at gøre det hurtigere at oprette eksisterende spørgsmål. Det er også muligt at angive en fri tekst for den, der svarer. Her har de mulighed for at få et felt, hvor de kan svare, hvad de ønsker. Hvis der skal være ændringer i, hvis eksempelvis svaret er ja eller nej, kan man selv oprette spring heri. Eksempel hvis opgaven ikke blev udført, skal man blot afslutte spørgeskemaet. Du kan vælge Gem dette spørgeskema, og skemaet er gemt og kan anvendes til senere brug.